Hej. Her er et værktøj til at få en stor gruppe mennesker til at tale sammen eller lære hinanden lidt at kende og få løftet stemningen forud for en konferencedag eller en workshopdag. Det fungerer bedst i store grupper, det vil sige 40 mennesker eller deroppe af. Det kan fungere helt op til 200 personer eller sådan noget. Man gør det, at man beder folk om at rejse op og så finde sammen to og to, og de behøver ikke at kende hinanden på forhånd. Så står de parvis der og snakker sammen. De skal lige tale lidt sammen om, hvem er du, hvad hedder du, hvor kommer du fra, så de ved lidt om hinanden. Så kigger de ud i rummet, og så en fra det her par, og fra alle parerne, kigger rundt og finder for øje på en anden, de kender. Jamen, det er måske ham der. Så går de over til det par. Og dem, der så kender hinanden lidt, måske kender navnet eller sådan noget, har ansvaret for at lige sige, I har da vist ikke mødt hinanden, det er nemlig det værktøjet hedder. Og så lige sørge for, at den her samtale, den her præsentation af de fire, den kommer til at fungere, sådan så de får introduceret hinanden. Og når de så har gjort det et stykke tid, så bytter man par. Det vil sige, man tager en anden, en partner fra det par, man lige har talt med, og så går man ud igen og finder et andet par. Det kan være herovre. Og så gør man det samme. I har da vist ikke mødt hinanden. Det vil sige, at gå hen til nogen, man kender lidt, og så taler med dem. Og når man har været her et stykke tid, så bytter man partner igen. Og det her par går så videre til et nyt par og stiller sig der. På den her måde får man i løbet af 8 minutter eller sådan noget, rigtig mange mennesker til at tale sammen tæt og til at have øjenkontakt og sige goddag og trykke hinanden i hånden, og det giver en rigtig god energi. Der står lidt mere omkring, hvordan man gør det helt konkret, og hvor lang tid, og hvor mange mennesker osv. på det her værktøjskort. Men en rigtig god starter til at få folk godt i gang forud for en konference eller et eller andet.